Velkommen til vores brugertestvideo. I denne her video kommer vi til at kigge på følgende: en paper prototype, en lo-fi test, en hi-fi test, og til sidst har vi foretaget en A/B split test på vores logo designs. Efter skitserne vil vi samle vores idéer til et samlet user flow, som man skulle kunne teste på brugerne. For at kunne gøre det, har vi gjort brug af såkaldt paper prototype. Et userflow er en måde at vise, hvordan en bruger gennemgår en række opgaver for at nå til et endeligt mål. I vores tilfælde er det at vise, hvad der sker, når man går fra A til B på vores hjemmeside. I forhold til hjemmesiden er der mange små interaktioner, hvor man går fra startskærmen ud til andre undersider. Det var det, som vi gerne vil teste på. Måden vi ville teste vores koncept på brugerne, var ved at lave detaljerede skitser, som skulle fungere som en low fidelity prototype. Grunden til, at vi arbejder med denne testtype er, at det er en god måde at få ufiltreret feedback på. Her holder brugerne ikke tilbage, da de ved, at man ikke har brugt særlig lang tid på skitserne, og dermed ikke opbygget et forhold til dem endnu. Derudover er det også en god måde at få samlet de idéer, som man har fra skitseringsfasen, så alle idéer bliver taget højde for og snakket om. Måden vi testede på var ved at vise skitser af, hvordan hjemmesiden ville se ud og få brugerne til at gennemføre en såkaldt tænke højt test. Her går det ud på at få brugerne til at snakke om det, de ser og gør i løbet af testen. Man vil guide brugeren igennem testen ved hjælp af opgaver, spørgsmål og åben dialog. Formålet med testen er at undersøge brugervenlighed og eventuelle fejl og mangler. Vi startede med at vise den forsiden, hvor man ser et bord med nogle genstande, en opslagstavle med nogle billeder og vægdekorationer. Her spurgte vi så, hvad testpersonerne troede, de kunne trykke på, og derefter fik de lov til at udforske de forskellige undersider, vi har lavet. Til sidst samler vi alt vores fornødne viden i et feedback capture grid, for at danne os et overblik over, hvad der kan gøres bedre, lægge større fokus på, eller blive besvaret i det næste skridt i vores proces. I vores feedback capture grid har vi forkortet og grupperet de indsigter, vi fik i vores lo-fi test. Her kan vi se, at vi skal lægge større fokus på tøjet. Dette kan gøres ved at indsætte tøj flere steder, enten som pynt eller et interaktivt element. En anden ting, vi kan arbejde med, er at vise, hvilke ting, der kan trykkes på, for at guide brugeren igennem oplevelsen, men stadig beholde det udforskende aspekt, som vi fik god feedback på. Vi lavede en hi-fi test på vores mockups, i samme stil som vi lavede lo-fi test på vores paper prototype. Hi-fi testen gav os mulighed for at præsentere en mere detaljeret og færdig version af hjemmesiden, hvilket gav os mere præcise indsigter omkring brugeroplevelsen. Derefter kom vi vores feedback ind i endnu et feedback capture grid. Her fik vi indsigter omkring brugerfladen og elementers relative størrelse. Dette hjalp os med at identificere områder, hvor brugeren oplever problemer eller forvirring, og justere designet for at forbedre navigation og den overordnede oplevelse. Til sidst lavede vi en A/B split test på vores logodesign for at få indsigt i hvilke idéer og elementer af vores logodesign vi skal gå videre med. A/B split testen involverer at præsentere brugeren for 2 forskellige versioner af vores logo og måle deres præferencer og reaktioner. Dette gav os værdifuld feedback på hvilken stil og hvilke elementer, der bedst repræsenterer tøjkrogens brand og appellerer til deres målgruppe.